Jeg kan huske i coronaen i supermarkedet, hvor vi alle sammen skulle have mundbind på. Hvordan vi kunne smile ekstra stort til hinanden, for ligesom vi var i fællesskab om det her med at passe på hinanden. De der smil, de var så ekstra store, fordi vi skulle være sikre på, at øjnene viste, at vi smilte, fordi vi kunne jo ikke se noget. Vi kunne ikke se vores mund, eller hinandens mund. Og det er en af de ting, jeg virkelig har taget med mig fra coronaen. Det er det her med at smile stort, flot til alle mennesker, jeg møder på min vej. Fremmede og som velkendte selvfølgelig. Det giver mig et ekstra stort smil at se, hvordan man kan bløde folk op. Nogen, der går helt stresset, og man kan næsten se, hvordan tankerne kværner, og nogen er måske lidt kede af det, kan man se i øjnene. Og så bare den her med lige at finde deres øjne, lige sådan, hvor er du henne, og så give dem et stort hjerteligt smil, som ser du lige en af dine kære i den anden ende af gågaden. Lige en tanke at dele. Rigtig god dag.